Ting, ting, tang. Ja, Niels Holgersen. Det er jul på Boomerang. Morten, hvad har du? Har Morten slået en stinker? Hvad? Det er blomsterne. Blomsterne? Ulækkert. Se det stinkende afsnit 22 om lidt. Hey, se der. Smir er gået ind i sin hule. Han slipper ikke så let. Jo da, lad ham blive derinde. Hør her. Det er på tide, vi giver den onde rev en lærestreg. Morten, land. Hvad? Er du vanvittig? Vores liv er måske ikke så roligt indimellem, men det er det eneste liv, vi har. Det er den perfekte mulighed, Morten. Vi ved, hvor han gemmer sig. Land nu. Glem det. Du får mig aldrig i nærheden af den hule. Aldrig. Okay, lad os se på hans lille hule der. Hvad er det, jeg laver her? Morten, hvad? Har du... Du ved... kom nu, kan du ikke lugte det? Det er blomsterne. Ulækkert, de stinker. Jeg sagde jo, der ikke kommer noget godt ud af det her, Niels. Niels! Der sker ikke noget, Morten. Udover at du bliver til rævemad. Nej. Smiger sover. Ræve er natdyr. Han kommer ikke ud igen før i aften. Lad os lære ham, at han ikke skal prøve på noget, marker. Vi lægger de her blomster ned i Smigers hule. Men hvorfor? Så den stinker. Men hvorfor? For han kan lære, at man bliver straffet, når man angriber os. Men hvor... Aha. Dårlig idé. Det forhindrer ham ikke i at angribe os igen. Kom nu, Morten. Ræve har så god en lugtesans. De stinkende blomster giver ham kvalme. Ja, og så springer han op og æder os. Nej! Kom med mig, Morten! Vi blokerer indgangen til hans hule med de her stykker træ. På den måde bliver Smiger fanget indenfor med de stinkende blomster. Så tror jeg helt sikkert, han er færdig med at angribe Jakes hele tiden. Jeg forstår det ikke. Du gør ham bare endnu mere sur. Man kan ikke lære en ræv at holde sig væk fra gæs. Jeg kan ikke gøre det alene. Lad os nu hen Gorgo og de andre. Kom så, afsted. Jeg ved, Akka er enig. Du milde himmel, Niels. Det er jo det rene galimatias. Men Smiger sover. Morten og jeg tjekkede. Ikke rigtigt, faktisk. Nu tager vi ham på sengekanten. Det er sengekanten, du ikke mener. Akka, hør her. Det bedste forsvar er et godt angreb. Vi bliver nødt til at vise Smiger, at gæsten er stærkere end ham. På den måde bliver han bange for os. Nu har jeg hørt det med. En ræv, der er bange for gæs. Det er uhørt. Fordi I aldrig har prøvet. Akka, vil det ikke være rart, hvis Smiger aldrig generer jer mere? Aldrig mere? Som I aldrig nogensinde? Flok, hør lige en gang. Vil I gerne kunne lande hvor som helst, uden at skulle bekymre jer om Smiger? Vil I gerne kunne bade, spise, sove, uden at være truet af Smiger? Nu er det muligt! Hvis I kommer med mig, så skal vi nok vise Smiger, at det hævner sig at angribe gæs. Er I klar til Operation Smiger? Niels kom jo tilbage med Morten i god behold, og de kom virkelig tæt på Smiger. Måske skulle vi stole på ham. Udmærket, Gorgo, og jeg tager med dig, Niels. Men jeg nægter at udsætte hele flokken for fare. Forstået? Smukke vinge, gylden øje, bløde fjer. I bliver her. Ting, ting, tang, bum, bum, bang. Det er jul på Boomerang. Flyv med i Niels Holgersens julekalender. Der er nyt afsnit hver dag. I dag kl. 4, kun på Boomerang.